Så nu skal I lære, hvordan man kan lave, hvad man kan bruge en anden grads ligning til. Så vi har den her svømmepøl. Den er 5 meter på den ene vej, og 3 meter på den anden. Vi kunne egentlig godt tænke os en terrasse rundt om, fordi ellers kommer så meget skidt dernede i. Så det her, det er nok cirka vores terrasse. Man kan købe en palle med 48 kvadratmeter cement. Og så det er... Så hvordan kan vi bruge det hele, så der ikke er noget over, eller vi mangler noget? Ja, altså. X på den her led. Der er X her. Der er også X her. Så er X her. Så x plus 5 plus x. Gange x plus 3 plus x. Så samler vi x'erne. Det bliver til 2x. Plus 5 gange 2x plus 3. Oh. Vi skulle jo have den store her, 48. Og så har vi selve svømmepølen. Den skal vi jo minus med arealet. Det er 5 gange 3. 5, minus 15. Og det er lige med 48. Så begynder vi i gang ud. 2x gange 2x giver 4x i anden. 2x gange 3 giver 6x. 5. 5 gange 2x giver 10x. 5 gange 3 giver 15. Minus 15, lige med 48. Så. Der er ikke nogen andre, der er x i anden. Så der, det bliver bare 4x i anden. Men der er 2x'er. Så 6x plus 10x giver 16x. Og plus 15 minus 15 giver 0. Så det er lige med 48. 48 skal vi have over på den anden side af lighedstegnet. Så vi siger minus 48 på begge sider. Så. X. Jo. Nu passer det ind med vores formel. A, B, C. Så nu kan vi lave den til en selvværende. X lige med ryk frem minus b, b det er 16, minus 16, plus eller minus kvadratroden af b i anden, 16 i anden, minus 4 gange a, 4, gange c minus 48 divideret med 2 gange a. Så x er lige med rødstreg minus 16 plus eller minus kvadratroden. 16 i anden. Det er 256. Minus 4 gange 4 giver minus 16. Gange minus 48. Det giver plus 768.
divideret med 2 gange 4 er 8. X er limet på x træ. Minus 16 plus eller minus kvadratrod af 256 plus 768 giver 1024. Det er med. X er limet minus 16 plus eller minus kvadratroden af 1024 er ret svært, så den tager vi på regneskolen. Det giver 32. Det er videre mål. Så vi har fundet ud af, at vi skal bruge plus. Så det bliver minus 16 plus 32. Det giver 16 divideret med 8. X er lige med 2. Nu ved jeg, hvad x er. Så går vi op til vores formel igen. Så. Nu ved vi så, at x er 2. 2. 2. Og 2. Så hvis vi skal bruge 48 kvadratmeter cement, så skal den være 2 meter bred hele vejen rundt. Det er sådan, man kan bruge en andengradsligning i det virkelige liv.